Hallå, hallå! Hej! Titta vad vi har gjort. Vad är det för? Vi har gjort en ny skiva som heter Milton på svenska. Det är riktigt. Milton Nascimentos fina musik som vi har tolkat på denna skiva. Mm. Och så är vi mycket glada för nu är albumet kommit ut. Och lige om lidt, så ska vi spela det live. Och det ska vi för att jazzfestivalen har... Altså Copenhagen Jazz Festival har inviteret os til at spille på den fine venue Jazz by the Sea. Yes. Hvornår er det nu, det er? Det er den 9. juli klokken 20.00. 20.00? Ja, klokken 20.00. Og titta her. Her har jeg forberedt en liten lapp. og så kan man lige bedre huske, hvornår det er. Det, altså 9. juli. Copenhagen Jazz Festival. Yes, Jazz by the Sea. Faktisk, så tager vi også et smut til Aarhus. Det gør vi den 13. juli. Yes. Klokken 16.30. Det har vi også på skrift her. Her kommer vi om en liten lap igen. Yes. 13. juli, Aarhus. Ja, og det er klokken 16.30. Og det er spejlbassinet ude foran musikhuset. Og det bliver mega fedt. Det gør det. Så kom! Ja, vi glæder os så meget til at se jer. See you. Bye. Hey.